Der skete noget med mig. Jeg kender ikke den her følelse. Det kilder lidt, når jeg ser på en mand uden tøj. Jeg tror, jeg tænder på pølse. Så nu er jeg ud på jagt efter nogen, der har masser af erfaring. Jeg tror godt, jeg ved hvem. Oh my god, skatter. Du skal bare prøve en anden vej, du ved, ikke? Hvem vil ikke have lidt godt? Jeg er så smuk, at jeg kun tænder på mig selv. Og du vil gerne have min seng op ud i. Men så skal du fandme være god ved min nu i. Så må jeg gøre mig god. God til hvad, skatter? Jeg skal kunne leve op til din standard. Jeg må ud få lidt voks. Åh, for helvede! Vi skal lege nu til dig. Manifold-tog. Oh my god, skatter, det bliver jo en fabulous show. Ha, jeg tænder lidt på dit coole rack. Det er derfor, står skatter. Once you go, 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 you never go back. Jeg kan lide, når vi er. Det er din time sammen i skumbad. Med lidt vin og lidt lir. Okay, smukke, hvis du giver det stærkt, så giver jeg morgenmål. Dit liv med en dukke og for lækre mænd, ligesom Gustav til at sukke. Og jeg sørger for, at du ikke bliver sej. Du kan takke mig, når du bliver Danmarks mester i numse dag. Planen den var simpel at stjæle din mojo. Fuck med dit hoved, lad dig tro, at du er homo. Ingen tvivl, vi fik brug for lidt voodoo, så du kunne tage den dog i starten, ligesom Pluto. Okay homie, jeg tabte sgu sutten, men jeg kender, det var sjovt, da du fik den i bruden. Tak til Gustav, så mig lige at voodoo. Nu kan jeg få den lækre tøs, som du kunne. Hvem vil ikke have
So, you Scandinavians see yourselves as a friendly people. Hun smiler til mig, inviterer til en nat i sin himmel, og lad mig komme ind under dynen. Hun er helt perfekt, og jeg tror, jeg bliver svimmel. Men hvad er det, der lugter lidt af na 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 stjernlyse karter på himlen, jeg ved dig så gerne. Endorfiner i min hjerne, yep. Jeg indrømmer gerne, for jeg er en ener, og du får 10 uden tvivl, du er verdens smukkeste pige. Helt særlig, så kærlig, men lugten er skarp, nu er hjernet dødt ærlig. At kærlighed går blind, er godt for mange kvinder. Det får din hjerne fra at tro på, hvad du ser og vinder. Men det er ikke din krop, der trækker dig med ned i sølet. Godt at jeg mødte dig på en dag, jeg var forkølet. We'll be right back.